Brødre og søstre forestillede der dette synet. Foran et storslået herskabshus med høje jernporter stod en filette mand, klædt i revne klæder. Ansigtet hans var blikt, men øjnene hans var skarpe, som om de skjulte en dyb hemmelighed. Foran ham stod en elegant og rig kvinde, iført en udsøgt hvid kjole. På kroppen hendes glitrede luksuriøse smykker, som reflekterede det gyldne kvældskæret. Manden sagde en eneste sætning, som chokkede alle til stede. Jeg kan hjælpe dig med at finde din forsvundne mor. Kvinden lå svagt, men det var ikke en latter af glæde. Heller en hånlig latter over ord. Hun mente det var meningsløse. Så sagde hun, ikke spøg med noget slægt. Men hvem kunne have forestillet, se at den enkle sætningen skulle blive begyndelsen på en uventet rejse, en rejse som skulle sny fotiden hendes op ned, afsløre en stor familiehemmelighed og bringe tilbage en person, hun troede var tabt for altid. Før vi fortsætter, ikke glem at skrive ordet Amen i kommentarfeltet som tak til Gud for dagens velsignelser. Nyt historien. Den dagen var som enhver anden dag i det storslåtte herskabshuset til familien. Ratrin, en Romslinggårdsplads. En vakker hage, en liten dam på venstre side, og lyden af en fontene, som skabte ro. Men bak all prakten følte Ratri en dyb ensomhed. Hun stod på balkongen i andre etage og stirrede ud mod horisonten, mens solnedgangen farvede himlen rødlig. År havde gått siden moren hennes forsvandt sporløst. Politiet fandt aldrig et eneste spor. Media sluttede at dække sagen, og alle havde glemt det, bortset fra hende. Pludselig lød et råb ved porten, som fik vagterne til at løbe. Det er en fremmed her, fru, råbte en av dem. Ratri gik roligt ned trappen, drevet av nysgerrighed. Bak hjertet så hun den fillede manden, bustede hår, falmet skjorte, skidne bukser og ødelagte sandaler. Men det, som fangede opmærksomheden hennes, var ikke udseendet hans, men blikket, det faste, sikre blikket. I øjnene hans lå en mærkelig vished, som om han vidste noget, ingen andre gjorde. Undskyld, fru, sagde manden med en hæs, men tydelig stemme. Jeg ved, at det, jeg siger, kan virke sprødt, men jeg kan hjælpe dig med at finde din mor. Ratri stivnede et øjeblik, som om ordene hans rørte noget dybt inde i hende, men hun smilte snart hånligt og sagde, min mor har været borte i mange år. Selv politiet fandt ingenting. Ikke let et af berømmelse på fejl sted, men manden gav se ikke. Han så på hende med fast blik og sagde, jeg spøger ikke. Jeg ved, hvor hun tog sine sidste skridt. Sætningen blev sagt rolig, men med en tryghed, som fik nogen af vagterne til at slutte at le. Ratri prøvede at bevare roen og sagde, mens hun snudede sig, få ham bort herfra. Det er alt for mange svindlere at nå for tiden. Men før hun rækker at gå, råbte manden et navn. Et gammelt navn, hendes mor var kendt under i barndommen. Et navn bare nære familiemedlemmer vidste om. Ratri stansede bråt, snudde sig med et chokket ansigtsudtryk og sagde skarpt. Hvordan ved du det navnet? Manden smilte bare svagt og sagde roligt. Fordi jeg kendte hende, og jeg ved, at hun fortsat er i live. Luften i rummet frøs et af de ordene. Vagterne så på hverandre med uro. Ratri var stille i nogle sekunder, mens hun prøvede at kontrollere følelserne, som pludselig væltede op i hende. Hun ville jage ham bort, men hjertet hendes skalv. Det navnet var alt for personligt, alt for dybt. Det var umuligt for en fremmed at vide det. Eftermiddagen gik, mens hovedet hendes var fuldt af spørgsmål. Ratri gik tilbage til rummet sit, satte sig på stolen ved det store vindue og stirrede på et gammelt billede af moren, sin som hang på væggen. Med lav stemme, mens tårerne glitrede i øjnene, viskede hun. Er det sandt, at hun fortsat lever? Minderne fra barndommen flommede over hende. De varme omfavnelserne, latteren, lugten af morens matlægging, alt føltes både nært og fjernt på samme tid, som om fortiden lagde en hånd på skulderen hendes og sagde, ikke giv op. Utanfor var den fillete mannen fortsatt der. Han satt med benen i kors på fortauet foran porten og stirrede op mod nattehimmelen. Han bad ikke om noget, og han prøvede ikke at komme ind. Han bare ventede. I stillheten hans lå en visshed om, at tiden ville få kvinden til at tro. Natten blisen, og Ratri klarede ikke at sove. Mandens ord genlød i tankerne hendes. Jeg ved, at hun fortsat er i live. De ordene var enkle, men de åbnede en dør, hun havde låst for længe siden. Hjertet hendes blev revet mellem ønsket om at tro, og frygten for endnu en skuffelse. Bak denne tvilen fandtes det noget, hun endnu ikke havde forstået. Fra den dagen skulle skæbnen hendes forandre sig. Den stakkels manden, hun havde taget for at være en simpel tigger, skulle sagte, men sikkert blive en vigtig person. En, som ville ændre livet hendes for altid. Og ude i nattens mørke stirrede mannen fortsat urokkelig mod det store herskabshuset, som om han vidste, at alt dette bare var begyndelsen. Ratri var vågen, stirrende på skyggene fra træerne, som dansede bak gardinene. I tankerne hendes gentog stemmen han se udenstans. Jeg ved, at hun fortsat er i live. De ordene var som en hvisking fra fortiden, umulige at ignorere. Inderst i hjertet hendes vokste et ønske om at tro,
men også en frygt. En frygt for, at alt dette bare var et bedrag, som ville åbne gamle sår, som aldrig havde groet. Næste morgen sat Ratri alene ved det store spisebordet. Tjenerne havde forberedt en overdådig frokost, men hun havde ingen appetit. Tankene hendes vandrede til moren, kvinden som plejede at lage enkeltstegt ris, men altid med kærlighed. Hun huskede, hvordan moren plejede at omfavne hende bakfra, da hun var liten, og viske en myg bøn hver morgen, før hun drog på skolen. Men alt det forsvandt på et øjeblik, den dagen moren gik ud for at deltage på et møde, og aldrig kom tilbage. Politiet foreslog, at det kunne være snak om en mulig kidnapping. Nogen sagde, at hun havde rømt på grund af pres fra familien. Men ingen teori gav et klart svar. Tiden gik, og medieopmærksomheden begyndte gradvist at aftage. Folk sluttede efter hvert år spørge, men Ratri vidste, at nogen var mistænkelig. Hun var bare for ung dengang til at grave dybere. Mens hun satte og drak en kop te, som var i færd med at blive kald, hørte hun en af tjenerne udenfor snakke med nogen. Han er fortsat derude, fru Ratri, så en af vagterne. Ratri rejste sig brått. Mannen, med det fillede utseendet satt fortsatt foran porten, slik han havde gjort siden kvällen før. Øjnene han så lidt slitne ud, men de havde ikke mistet beslutsomheden. Det var som om han vidste, at han ventede på det rette øjeblikket. Det var noget i hans staro, som gjorde Ratri urolig. Hun bestemte sig for at gå ud, iført en let jakke og solbriller. Med en skarp tone spurgte hun, da hun stod foran porten. Har du ikke noget andet sted at bo? Manden så rolig på hende og sagde, stedet er ikke problemet. Det som betyder noget er, at budskabet midt når frem. Hun svarede kølig. Og hvilket budskab er det? At du ved, hvor moren min er? Dette er bare tud. Han svarede lavt. Det er ikke tål. Jeg ved, hvor alt dette begyndte. Hvis du virkelig vil vide sandheden, kom til det gamle markedet i kvæld. Der skal jeg vise dig noget. Ratri blev stille. Det gamle markedet var et sted, hun ikke havde besøgt på længe. Et sted, hun plejede at gå sammen med moren sin før livet deres forandrede sag. Når var det et dystert område, omgivet af mærkelige rygter om forsvundne mennesker og gamle familiehemmeligheder. Hun troede ikke helt på ham, men nysgerrigheden stak hende i hjertet. Med et kaldt udtryk sagde hun, hvis jeg kommer, og det viser sig, at dette bare er en spøg, kommer du til at angre. Manden nikkede bare og svarede, jeg trænger ingen trusler. Alt jeg vil, det er, at du skal se sandheden. Senere den kvælden med et hjerte fyldt af tvivl bestemte Ratri sig for at dra. Hun bar chaufføren tage bilen til det gamle markedet. Undervejs stirrede hun ud af vinduet. Betragtede den skarpe kontrasten mellem sit luksuriøse liv og byens gader, fulde af fattige og enkle folk. Bilen hendes gled forbi gatesælgere, gamle vogner og barn, som løb barbent. Alle disse synene virkede fremmede for hende. Selvom denne verden engang havde været en del af hendes liv, dengang moderen fortsat levede. Da hun kom frem til det gamle markedet, mødte hende en fugtig luft og lugten af krydder blandet med støvet fra gatene. Manden med det filede udseende stod der og ventede på hende ved porten til markedet, med en gammel tøjpose i hånden, like slidt som ham selv. Han sagde kort, følg mig. De gik gennem de trange smugene i markedet, mellem rækker af gamle boder, nogen forladt. Folk så nysgerrige på dem, nogen med mistænksomhed. Ratri følte sig ukomfortabel. Hælene hendes klakkede tydeligt mod brosteinen, men hun fortsatte at gå. Hvert skridt førte hende dybere ind i fortiden. Hun var godt kendt blandt sælgerne, men nogle måneder før hun forsvandt, skete det en forandring. Nogen sagde, at hun ofte snakkede med en person, de ikke kendte igen. Så en dag dukkede hun aldrig op igen. Ratri svælgede. Denne informationen var fremmed for hende, selvom hun plejede at blive med hver gang. Hvordan ved du alt dette? Spurgte hun. Manden standsede foran en gammel krydderbåd. Bag en stabel med sækker hilste en ældre kvinde med skarpe øjne på dem. Du har taget med dig barnet hennes, sagde hun stille og stirrede intenst på Ratri. Jeg husker de øjnene, akkurat. Som moren din sine. Ratri blev målløs. Hun kendte ikke denne kvinde, men måden den gamle kvinde så på hende på, var så sikker, som om de delte et bånd, som havde været skjult i lang tid. Den fillete mannen tog derefter noget op af væsken sin. Et slidt fotografi af moren hendes, stående akkurat på det sted, der de stod nu. Ved siden af hende stod en velklædt fremmed. Hvor fik du tag i dette billede? Ratris stemme skalv. Fra en, som bærer på en stor hemmelighed om familien din, svarede manden, og dette er bare begyndelsen. Ratri holdt billedet hardt, som om hun var red, det skulle forsvinde. I hjertet hendes voksede en blanding af frygt og håb, for første gang på mange år følte hun, at moren kanskje ikke egentlig havde forladt hende, og den fillede mand, hvem han end var, havde begyndt at åbne en dør, hun havde holdt låst så længe. Ratri stirrede på det falmede billede med et blik fyldt af forvirring, længsel og frygt. Billedet af moren, som stod foran krydderboden ved siden af en fremmed mand, var som en manglende brække fra fortiden, som
pludselig dukket op igen etter, og har været borte så længe. Hun lod fingeren gli over overfladen af billedet, som om hun ønskede at berøre morens skikkelse der. Det var mange år siden hun sidst havde set morens ansigt i en så levende sammenhæng. Den fillede mand, Dimas, observerede ændringen i Ratris udtryk uden at sige et ord. Han vidste, at det fandtes en tyk mur i denne kvinde, en mur bygget af tid, sår og fortvivlelse. Men her begyndte historien at rakne. Det var en mærkelig mand. Det var trusler. Det var tydeligt, at noget blev skjult. Dimas bad så Ratri om at forlade kiosken. De stod i en av de stille bakgaterne på markedet. Eftermiddagsvinden bar med sig duften av krydder og støv. Jeg ved, dette er mye for dig, sagde han lavt. Men hvis du vil finde moren din, må du være klar til at åbne alle døre, også de mest smertefulde. Ratri klemte væsken sin tæt ind til sag, som om hun ville beskytte sag selv. Hvorfor gør du alt dette? Hvem er du egentlig? Spørgsmålet fik Dimas til at tie et øjeblik. Blikket hans sank. Ikke af skyld, men som hos en, som bærer på en lang historie. Jeg er en, som engang stod i taknemmelighedsgæld til moren din, svarede han stille. Den gangen reddede hun en person, som betød alt for mig. Jeg lovede, at hvis jeg en dag fik muligheden, skulle jeg betale tilbage godheden hendes. Og nu har den tiden kommet. Ratri vidste ikke, om hun skulle tro ham eller ikke. Men det var noget oprigtigt i måden, Dimas snakkede på. Ingen tone af egen interesse, ingen overtagelse. Tværtimod. En uvanlig alvorlighed for en mand klædt så enkelt som ham. De fortsatte at gå gennem markedet. Dimas stoppede foran en tom, forfalden kiosk. Døren var låst med en rusten hængelås. Dette stedet blev brugt af den manden til at møde moren din, forklarede han. Ifølge nogen sælgere skete deres sidste møde her. Efter det blev moren din aldrig set igen. Ratri stirrede på trædøren. Et billede af moren hendes dukkede op i tankene. Smilende, bærende på handleposer, akkurat som i de gode gamle dage, da alt endnu var lykkelig. Hun grøssede. Det var noget mørkt ved dette stedet. Dimas bøede sig ned og undersøgte mærker rundt døren. Se her, så han og pegte på svække riber på væggen ved siden af. Ratri kom nærmere. Ribene så ud som et cirkelformet symbol med et kors i midten. Dette symbolet har dukket op flere. Andre steder også, fortsatte Dimas. Det er ikke bare et barns tegning. Det er mærket til en bestemt gruppe. En gruppe med stærke forbindelser til farens virksomhed dengang. Ratri rynkede panden. Fars virksomhed? Dimas så alvorligt på hende. Ja. Du må vide, at familien din ikke bare drev lovlige virksomheder dengang. Det fandtes mørke sider, som aldrig kom frem. Jeg vil ikke skræmme dig, men dette søget vil ikke blive som at lede efter en vanlig savnet person. Dette involverer mægtige kræfter. Ratri kendte brystet stramme sig. Hele livet havde hun levet i en boble af luksus. Overbevist om, at familien hendes var ren, respektabel og uangribelig. Nå begyndte den boble nu at sprække. Sandheden føltes fremmed og skræmmende. Faren min fortalte mig aldrig om dette, viskede hun. For kanskje han selv er en del af hemmeligheden, svarede Dimas bestemt. De gik derefter videre til enden af markedet, til en liten kaffebar, hvor sælgerne plejede at samles. Dimas hilste på en gammel, tynd mand med skarpe øjne. Paksaner, sagde han høfligt. Dette er barnet til den savnede fru Ratna. Den gamle mand stirrede længe på Ratri, som om han prøvede at bekræfte noget. Øjnene hendes. Ja, akkurat de samme, mumlede han. Den gangen kom moren din ofte hit til butikken, satte i hjørnet og snakkede lavt med nogen. Men efter at den mærkelige manden dukkede op, begyndte det at ske mange underlige ting. Folk blev tavs. Nu en handelsmand forsvandt. Politiet kom, men ingen vågede at se noget. Alle var redde. Ratri svælget. Kan du fortælle os, hvem den manden var? Den gamle manden ristede sagte på hovedet. Ikke fordi jeg ikke ved det, men fordi det at nævne navnet hans alene kan føre til trøbbel. Blikket hans flyttede sig til Dimas. Hvis det vil fortsætte, må det være forsigtige. Mange øjne følger med selv nå. Dimas nikkede roligt. Han så derefter dybt på Ratri. Er du klar? Hvis du trækker dig nu, skal jeg ikke klandre dig. Men hvis du fortsætter, findes det ingen vej tilbage. Ratri trak bøstet dybt. Billedet af moren i hånden hendes føltes varmt, som om det går hende mod. Hun så på Dimas, denne gangen uden nølling. Jeg har levet i uvished alt for længe. Jeg vil vide alt. Jeg vil finde moren min, uanset hvad det koster. Et svagt smil viste sig på Dimas ansigt. Grejt. Der begynder vi at grave helt fra bunden af. Ettermiddagsvinden blåste, og bar med se lugten af markedet og minder fra fortiden. I Ratri vokste noget, fra tvivl til beslutsomhed. Hun vidste ikke, hvad som ventede hende. Men en ting var sikkert. Dette var ikke bare et vanligt søg. Dette var en rejse mod en sandhed, som havde været begravet alt for længe. Ratris skridt føltes tunge, da hun forlod kaffebaren til pak. Se nu, hjertet hendes var i oprør. Som bølger, som slog mod hverandre, frygt,
Længsel og sinne blandet i et. Ettermiddagsvinden fra markedsbagaten bar med se duften af støv, krydder og minder. I hånden hendes føltes det slidte billedet af moren som en glødende kulbit, som tændte beslutsomheden hennes enda stærkere. Ratri vidste, at hun nu var for dybt inde til ås nu. Dimas gick ved siden av henne, like rolig som alltid. Du kan fortsat nu, Ratri, sa han mjukt. Jeg vil ikke, at du skal blive fanget i store problemer. Ratri stansede, og så på ham med bestemte øjne. I årvis levede jeg i mørket, Dimas. I årvis ventede jeg på svar. Jeg stopper ikke nu. Stemmen hendes skalv. Ikke af tvivl, men af beslutsomhed, som brød frem. Dimas så længe på hende, før han nikkede sagte. Der skal jeg hjælpe dig. Helt til slutten. De fortsatte videre langs den lille vejen bag markedet, som blev stadig stillere. Ratri følte, at hun gik ind i en anden verden. Langt fra luksusen i hjemmet hendes var disse gatene trange, med forfaldne hus og vægger fulde af graffiti. Små barn løb rundt. Nu en handelsmænd pakket sammen, og lyden af en gammel radio kunne høres i det fjerne. Alle disse synene mindede Ratri om barndommen hendes. Før faren hendes blev en indflydelsesrig mand, føltes denne verden af vanlige mennesker, som engang havde været kendt for hende, nå fremad. Dette stedet plejede at være en bakvej, hvor indflydelsesrige folk skjulte ting, så Dimas stille. Jeg hørte, at moren din mødte nogen ved enden af denne vejen, før hun forsvandt. Ratri snudde sig raskt. Ved du det sikkert? Jeg så det aldrig direkte, men jeg hørte det fra en, som plejede at bo her, svarede Dimas. Han har flyttet langt væk nu, men han efterlod nogen spor. De stoppede foran et gammelt træhus, som så forsømt ud. Mallingen flassede. Vinduerne var støvete, og døren var låst med en rusten kætting og hængelås. Ratri stirrede på ham. Jeg bryr mig ikke om, hvem jeg må stå imod. Jeg vil bare se morens ansigt. Jeg vil klemme hende og sige, jeg har aldrig virkelig givet op. De gik videre gennem den sidste bratte sten, som steg skarpt mellem højt græs. På bakketoppen åbenbarte det se, sagte, en bygning i det fjerne. Omgivet af et højt gjerde og tårnhøje furutræer stod villa. Angrek yndefuldt bag morgentogen, ensom og rolig, men det lå en mistænkelig aura over den. Dimas snudede se og gav hende tegn om at krybe ned. De gjemte sig bag en busk. Gennem et hul i løvet så Ratri tog mænd i svarte uniformer, som patruljerte gjerdet. Dette sted er ikke tomt, viskede Dimas. De vogter noget. Ratri knyttede tændene. Eller nogen. Dimas trak frem en liten kikkert fra sækken. Han spejdet langs siden af villaen. Så ændrede ansigtet han sig. Se der, sagde han og rakte kikkerten til Ratri. Ratri tittede. I et af vinduerne i andre etage så hun skikkelsen af en ældre kvinde, som sat. Ansigtet hendes var øklart bag frostet glas, men holdningen håret, noget ved hende var vældig kendt. Mor, mumlede Ratri næsten lydløst. Hun ville løbe bort med en gang. Bryde gennem gjerdet, skrige morens navn. Men Dimas holdt hende i hånden. Ikke endnu. Hvis du bliver opdaget af alt dette over. Ratri skalv. Jeg klarer ikke vente, Dimas. Jeg er ret ved døren. Hun er der. Jeg ved, det er hende. Tårne pressede på. Dimas så på hende, så nikkede han sagte. Greit, vi går ind, men det bliver i nat, efter at mørket har faldt. På. Jeg snikker mig ind gennem et gap i gjerdet og sikrer ruten. Du bliver her. Hvis jeg ikke kommer tilbage inden en time, må du gå ned igen. Ikke let efter mig. Ratri så på ham med tårer i øjnene. Du ved, at jeg ikke vil forlade dig. Men jeg må sørge for, at en af os overlever for at finde svarene. Moren din ville ikke ønsket at miste dig også, sagde Dimas alvorligt. De hvilte bag en liten højde, som var skjult fra villaens udsigt. Dimas klargjorde en skisse over gjerdetruten og noterede patruljemønstrene. Ratri kunne bare stirre mod villaen uden at blunke. Skikkelsen i vinduet blev ved med at dukke op i tankerne hendes. Hun kunne næsten kende morens duft. Den mygge stemme, som råbte navnet hendes. Og tårerne trillede sagte. Dagen begyndte at gå mod skumring. Orange skyer dækkede himlen, og temperaturen begyndte at synke. Dimas rejste sig ikke, iført mørke klæder. Han så på Ratri en sidste gang, før han bevægede sig. Be for mag, viskede han. Ratri nikkede og greb hånden hans. Vær forsigtig og kom tilbage. Dimas forsvandt ind i det høje græsset og bevægede sig mod villaen med utrolig stilhed. Ratri ventede med knæerne trukket op til brystet bag buskene. Natten snek sig igen. Vinden blev kaldere, og tiden virkede at stå stille. Hvert minut føltes som et helt år. Hun vidste ikke, hvad som kom til at ske derinde. Men en ting vidste hun sikkert. Hvis Dimas klarede at komme se ud i nat, ville hun i morgen tidligt gå ind i villaen. Og uanset hvad som ventede derinde, var hun klar til at møde det. For bag de væggene fandtes kærligheden, hun havde kæmpet for hele denne tiden. Der var moren hendes, der var håbet, der var svarene. Tiden føltes frossen bag buskene, der Ratri gemte sig. Natten krøb sagte frem. Himmelen blev helt mørk. Oplyst bare af blinkende stjerner delvis skjult bag bladene.
Nattelydene begyndte at komme, insekter, natfugler og vindens rasling mod furotræerne. Men alle disse lydene føltes fjerne for Ratri. Hendes fokus var bare på én ting. Var Dimas tryg? Klokken viste, at næsten en time havde gått siden manden forsvandt ind i mørket. Det var ingen tegn til, at han kom tilbage. Ikke engang signalet, de havde aftalt på forhånd. Ratris hjerte slog som en krigstromme uden stands. Hun kæmpede for at holde sig rolig, men sjælen hendes skræk. Hun rettede kikkerten mod villaen gentatte ganger. Lysene derinde var fremdeles på, svagt. Skyggene af vagter kunne over til ses passere, men ingen tegn til Dimas. Og det, som fik hende til at skælve endnu mere. Silhuetten av kvinden i vinduet i andre etage var ikke længere synlig. Hjertet hendes fyldtes straks av uro. Var Dimas blitt tatt? Var moren flyttet? Var alt dette bare en fælde? Da tankene hendes næsten blev opslugt af panik, fik lyden af en knækkende gren til højre hende til at hoppe. Hun var nær ved at skrige, men så dukkede en velkendt skikkelse op. Dimas tungpustede, klærne revet op på armen og ansigtet dækket af støv, men gløden i øjnene var fremdeles skarp. Jeg klarte at komme mig helt til bakre kirken, viskede Dimas raskt, mens han satte sig på hug. Det findes en smal korridor, vi kan bruge i morgen tidlig, men vi må være raske. De begynder at ane noget. Så du er mor? Spurgte Ratri næsten uhørlig. Dimas nikkede sagte. Jeg kunne ikke komme nær hende. Men hun er i andre etage. Rummet hendes blev bevogtet. Men ikke som en fange, mere som nogen, som bliver skjult på en ordentlig måde. Hun er ikke bundet, ikke låst inde, men holdes borte fra omverdenen, som om hun bliver holdt hemmelig. Ja, svarede Dimas. Og det virker som om hun ikke ved, at du leder efter hende. De fik hende til at tro, at verden havde glemt hende. Ratris øjne blev røde. De lurte mor i 10 år. Jeg skal rive ned alle disse løgnens gardiner, en efter en. De to blev stille et øjeblik, trak pusten og lagde planer. Dimas tog deretter frem en rask skisse av den smale korridorruten i villan han havde fundet. I morgen, før solen står for højt, går vi ind gennem køkkenet, op til andre etage. Så står jeg vagt uden for rummet. Du går ind. Bare du kan få hende til at tro. Ratri nikkede sagte. Jeg skal snakke med hende. Jeg skal få hende til at huske, at hun har et hjem, og at jeg aldrig sluttede at vente. Den natten holdt de vagt på skift. Ratri klarede ikke at sove ordentligt. Hun lukkede bare øjnene et øjeblik, mens hun gentog for sig selv samtalen, hun kanskje skulle have med moren senere. Mange gange gråd hun stille. Hun så for sig omfavnelsen, den mygge stemme, som plejede ås i navnet hendes, og alle barndomsmindene, som pludselig føltes så levende. Morgenen kom langsomt. Gryningen snek sig bak. Skoens tåge og sendte et sølvagtigt lys gennem sprækkene mellem træerne. Uden mange ord begyndte Ratri og Dimas at bevæge sig. De fulgte stien tilbage mod siden af villaen. Stegene deres var stille, i et med naturens lyder. Til slut kom de til bakhjertet på villaen. Mellem 2 store fugletræer fandtes et smalt hul, skjult af tætte busker og rester af et ødelagt træhjerte. Dimas løftede grenen, som dækkede åbningen. Gennem her, viskede han. De bøjede sig og krøb ind. Ratri holdt næsten pusten, da hun så indsiden af villaen. Bygningen var så ryddig, ren og stille, men den rolige atmosfæren bar med se en usynlig trussel. Dimas pegte mod et lille vindue, som førte til vaskerummet. Det retter op til køkkenet. Ratri klatrede forsigtigt. Dimas støttede foten hendes, og da de kom ind på køkkenet, bevægede de sig raskt. Dimas gik med sikre skridt, som om han havde memoreret hver detalje af korridoren fra kvælden. Før de gik mellem gamle skab og stille trævægger. På trappen op til andre etage stansede de. Dimas pegte mod højre. Det er rummet i enden af korridoren, viskede han. Ratri nikkede. Hun trak pusten dybt og prøvede at roe hjertet. Hun ordnede håret, rettede på kanten af klæderne for at se præsentabel ud. Hun ønskede, at moren skulle se hende i sit bedste lys. Ikke som en gråtende lille jente, men som en kvinde, som havde overlevet og kommet tilbage. Stene hendes var langsomme. Korridoren var stille. Bare vinden, som blåste ind gennem et lidt åbent vindue, kunne høres. Hun stod foran en kramfarvet dør, som var lidt slidt. Hånden hendes greb dørhåndtaget. Fingrene skalv. Det øjeblikket føltes som et århundrede. Så skrev hun døren sagte op. Rummet var enkelt. Det stod en seng, et lille bord og en rottingstol ved vinduet. Og der, en kvinde sat med ryggen mod døren. Håret hendes var delvis gråt. Ryggen var lidt bøjd. Men den silhuetten føltes så kendt for Ratri. Mor. Ratris stemmeskal, næsten uhørlig. Kvinden snudde sig sagte. Blikkene deres mødtes. Verden blev stille. Og i det øjeblikket følte Ratri, at hele livet hendes blev helt igen. Kvinden blunkede forvirret. Hun så længe på Ratri, som om hun prøvede at koble det ansigtet til noget, hun havde lagret i mindene sine. Ratri? Viskede hun. Ratri løb straks frem og omfavnede hende. Mor, det er mig. Jeg er her, mamma. Jeg kom. Jeg sluttede aldrig at lede. Omfavnelsen brød ud i tårer.
Tårer, som ikke kunne forklares med ord. Mor og datter, skilt i et 10 år. Endelig genforent i en omfavnelse, som smeltede bort al styrke og vaskede bort al tvivl. Tårne deres fugtede hverandre. Dima så på fra bagdøren. Øjnene hans var fulde af tårer. Han vidste, at dette var målet for alle de lange sporene, smerten og risikoen, de havde taget. Men han vidste også, at dette ikke var slutten. For derude ventede nogen. Nogen, som ikke ville lade denne genforeningen vare længe. Nogen, som ville se Ratri som en stor trussel. Og han indså, at den virkelige kampen akkurat var i færd med at begynde. Omfavnelsen var fremdeles. Varm på Ratris krop, der lyden af fodtrin hørtes fra korridoren. Udenfor var langsomme, men tunge, som støvler, som traf trægulvet med en sikker rytme. Dima snudde sig brått mot lyden. De gamle instinkterne slog straks ind. Han vidste, at de bare havde nogle sekunder, før nogen sparkede døren ind. Morvi Modrano, viskede Ratri med kvældstemme. Jeg kom for at tage dig hjem. Moren så på hende forvirret. De gamle øjnene hendes var fulde af tårer. Ratri, er dette en drøm? De sagde, at du ikke brydede dig længere. Ikke tro dem, mamma. Jeg sluttede aldrig at lede efter dig. Ratri gav morens hånd hardt. Kom nu, vi må skynde os. Dimas åbnede døren lidt og kiggede ud i korridoren. 3 store mænd i mørke dresser dukkede op fra hjørnet. De var ikke vanlige vagter. Bevægelserne deres var raske og trænte. Dimas gav Ratri et tegn om at gøre sig klar. Jeg holder dem tilbage. Du tager moren din ud gennem bakre køkken, viskede han. Nej, du bliver med os, svarede Ratri. Øjnene hendes var bestemte. Jeg tager dig igen. Du må redde moren din først. Det er det vigtigste, sagde Dimas raskt. Jeg lover, at jeg tager dig igen ned. Ratri bet sig i læben og nikkede. Hun greb morens hånd og drog hende op. Mamma kom nu. Moren så fortsatt forvirret ut, men fulgte datterens drag. De gick sakta ut av rummet mens Dimas blev stående igen, klar. Da de nærmede sig trappen, dukket en av männene i svarte dresser op i enden av korridoren. Stopp, råbte han. Uten og nølesparket. Dimas en stor vase ved siden af se, så den knuste og blokerede vejen. Løb, råbte han til Ratri. Ratri løb ned trappen, mens hun holdt moren sin i hånden. Beina hendes skalv, men beslutsomheden hendes var stærkere end frygten. Moren hendes så sig stadig tilbage. Ansigtet hendes var fyldt af panik. Hvem er han, Kier? Han er manden, som holdt løftet sit til dig, svarede Ratri mygt. Kraftige brak blev hørt ovenfra. Dimas kæmpede mod 2 vagter. Ratri havde ikke tid til at se. Hun hørte bare lyden af tunge pust og ting, som faldt. Hun trak moren mod køkkenet og åbnede den lille døren, de havde brugt, for at komme ind. Åbningen var der fortsat, skjult bak løvværk. Da de kom ud, mødte den bitende morgenluften dem. Fuglene begyndte at kvitre. Et tegn på, at dagen var i færd med at gry. Ratri støttede moren, mens de bevægede sig gennem buskene. Bare let sig, mamma. Vi er næsten ude. Men morens skridt blev langsommere. Jeg har været her så længe, Ratri. Bena mine er svække, viskede hun. Ratri knilte ved siden af moren, så på ansigtet hendes med tårer i øjnene. Jeg skal bære dig, mamma, sagde hun bestemt. Uden at bry sig om de skitne klæderne, løftede hun morens krop op på ryggen sin. Kroppen var let, men fuld af betydning. 10 år havde hun ventet på denne omfavnelsen, og når bar hun hende ud af et usynligt fængsel. I det fjerne kunne de høre lyden af en bil, som nærmede sig. Ratri snudde sig raskt. Hjertet hendes hoppet næsten ud af brystet. Herr Vahju, viskede hun lettet, da hun så den gamle manden stå ved sin lille lastebil. For dig, råbte herr Vahju, mens han vinkede. Ratri løb af valgkraft, moren på ryggen. Pusten var tung, brystet stramt. Lyden av skridt bak dem blev stadig nærmere. Vagterne havde kommet ud af villan. Fjerne råb kunne høres. Stop dem! Herr Vahju åbnede bildøren. Kom dere indenfor? Ratri placerede moren i baksædet og steg ind. Dimas er ikke, begyndte hun, men stoppede. Pludselig kom Dimas vaklende ud fra skoen. Ansigtet hans var forslået, pusten tung. Han løb alt han kunne mod bilen, med den filete væsken i hånden. Akkurat i det den vakt næsten greb skulderen hans, hoppede han op på lasteplanet. Herr Vahju tråkket umiddelbart på gassen. Bilen suste av gårde, ned fra åsen, genom jordvejene mot byen. Ratri omfavnede moren tæt. Tårerne rant. Mamma, vi er fri. Vi skal hjem, viskede hun om og om igen. Moren gråt stille, så på datterens ansigt fyllt av skyldfølelse. Tilgiv mig, barnet mitt. Jeg skulle aldrig. Stemmen hendes brød sammen i gråt. Du har ingenting at be om undskyldning for, mamma. Mamma er mitt hjem, svarade Ratri mygt. Bak i bilen satt Dimas länt mot kanten, och så på vägen då förlot bak seg. Øjnene hans var tuggete, men et svagt smil trak sig over ansigtet, da han så Ratri og moren klemme hverandre. Han vidste, at alle sårene han havde båret, blev gjort værdige i det øjeblikket. Likvel, bak smilet lå en træthed, en vished om, at de endnu ikke var helt trygge.
I det fjerne kunne man høre en svag sirene. Svarte biler begyndte at komme ud fra hovedvejen mod åsen. Mr. Wahyu tråkket på gassen. Hold der fast. Vi er ikke helt ude af far endnu, sagde han højt. Ratri så ud af vinduet. Øjnene hendes smalnede, mens hun prøvede at holde Igen sindet. Jeg skal møde Pratama. Jeg skal afsløre alle hemmelighederne hans. Ingen skal røre mor Igen. Moren hennes strøk hende sit 3 gange. Stemmen var myg. Vær forsigtig, barnet mit. De er ikke, som du tror. Men jeg er stolt af dig. Pick-upen suste ned over åsen og forlot Villa Angræk, som sagte blev mindre bag dem. Himmelen begyndte at rødme i morgenlyset. For Ratri var det lyset som et nyt løfte. Et løfte om, at etter 10 år i mørket, holdt hun endelig sandhedens lys i hænderne. Men hun vidste også, at lyset endnu ikke var helt rent. Pratamas skygge lurte fortsat derute. Kampen var endnu ikke over, og ved siden af hende satte Dimas, nå pustende tungt. Manden, som uselvisk havde ledet moren hendes trygt hjem. Han begyndte at blive mere end bare en hjælper. I Ratri sit hjerte vokste en varm følelse, blandet med et fast beslutsomhed om at beskytte menneskene, som nå var hendes sande familie. Den rejsen hjem blev begyndelsen på et nyt kapitel. Snart skulle verden få vite sandheden. Og Ratri var klar til at bære alle konsekvenserne. Pickupen stoppet ved kanten av en liten by, langt fra travelheden oppe ved villaen på åsen. Morgentogen begyndte at lette, og den friske, skarpe luften fyldte lungene deres. Ratri åbnede døren og hjalp forsigtigt moren ned. Dimas steg ud sidst haltende. Sårene i tinningen og på højre arm var endnu ikke behandlet, men han afslog, at Ratri ville tage ham ret til en klinik. Senere, sagde han lavt. Det vigtigste er, at moren din er tryg. De tog en midlertidig pause i huset til en slægtning af Mr. Wahyu, som lå skjult bak en plantatione. Det enkle træhuset blev raskt et tilflugtssted fra forfølgerne, som kanskje fortsat jagtet på dem. Selv om kroppen hendes var udslidt, sluttede ikke Ratri at tage se af moren. Hun badede hende, skiftede klæder og matede hende med varm grøt, hun selv havde lavet. Hænderne hendes skalv, men ansigtet var varmt. I 10 år havde hun mistet rollen som datter. Nå ville hun gøre op for alt, som om tiden kunne skrues tilbage. Moren var endnu ikke helt kommet til sig selv. Traumer, forvirring og tvil hang fortsat igen. Flere gange stirrede hun tomt ud af vinduet og spurgte, kommer det igen? Ratri holdt altid hånden hendes og svarede med fuld overbevisning. Nej, mamma, ikke så længe jeg er her. I mellemtiden satt Dimas på husets veranda og stelte sårene sine. Han åbnede den slidte væsken sin og tog ud et papirark, som havde begyndt at falme. Et håndskrevet brev fra hans afdøde mor, adresseret til fru Ratna, Ratris mor. Om barnet mit en dag møter barnet dit, vær så snil og beskytte hende, slik jeg beskyttede dig. Dimas lagde den tilbage. Tårerne samlede sig i øjekrogen hans, men faldt ikke. Han havde holdt løftet sit. Sendt på eftermiddagen kunne man svagt høre nyhederne fra en liten radio, som tilhørte husejeren. Myndigheterne efterforsker i dag påstander om den tvungne forsvindingen av en kvinde ved navn Ratna Wijaya, enken efter den afdøde forretningsmanden Harjo Wijaya. Denne chokerende nyheden kom etter af en video på varighed. Minutter spredte sig på sociale medier, som viser en kvinde ansat at være fru Ratna sammen med datteren sin i et fjeldområde. Ratri hørte det og snudde sig straks. Videoen? Spurgte hun raskt. Herr Wahyu kom ud fra køkkenet med et smil. Jeg sendte den på afstand gennem nevøen min i byen. Verden må vide, hvem som skjulte moren din. Ratri blev målløs. Det betyder, at Pratama ikke længere kan gemme sig bag stillingen og de fine talende sine. Desuden, fortsatte herr Wahyu, hvis han gør et træk nu, vil det være han, som bliver jagtet. Ratri så på moren sin, som nå begyndte at smile langsomt. For første gang så det smilede ud som før. Et smil fra en mor, som endelig havde kommet hjem. Den kvällen satt Ratri alene med Dimas på husets veranda. De snakkede ikke mye, men nød duften af fugtig jord og lyden af nattens sirisser. I morgen drejer jeg tilbage til byen, sagde Ratri. Endelig skal jeg kæmpe mod Pratama på lovlig vis. Jeg skal afsløre alt, han har skjult. Jeg vil ikke lade en så stor gerningsmand slippe under. Dimas så op mod himmelen. Jeg skal komme. Men ikke for hævn, bare for at forsikre mig om, at du holder dig stærk. Ratri snudede se og så dybt på manden. Hvorfor gør du alt dette, Dimas? Du kunne have valgt dit eget liv. Du trængte ikke bry dig om at redde en fremmed som mig. Dimas smilte, fordi moren din engang reddede moren min sit liv. Da alle andre holdt sig under, var det hun som hjælp. Moren min døde fredelig på grund af den hjælpen. Siden den dagen vidste jeg, at hvis jeg nogen gang fik chancen til at gengælde, ville jeg bøje hovedet i taknemmelighed. Ratris øjne fyldtes med tårer. Der skylder jeg dig 2 liv, min mors og mit eget. Nej, svarte Dimas stille. Vi vokter bare tilliten som blev gitt oss av gode mennesker fra fortiden. Stillheten omringet dem. Men det var ikke en kald stillhed. Den var varm, full av takknemlighed.
Ratri vidste, at livet hendes aldrig ville blive det samme igen. Hun måtte kæmpe mod systemet, mødte mægtige navn og afsløre råttenheden, som havde været skjult i årevis. Men når var hun ikke alene. Hun havde moren sin tilbage. Hun havde styrke, og uden at indse det, havde hun Dimas. Nogle uger senere dukkede Pratamas navn op i nationale medier. En efterforskning blev åbnet. De gamle finanssporene fra Ratris familiebedrift begyndte at blive gransket. Bevis dukkede op, inkluderet fru Ratnas medicinske rapporter, som viste, at hun havde været holdt fanget og fået små doser. Beroligende midler for at holdes lydig. Ratri stod i retssalen som hovedvidne med hovedet hævet. Uden for retsbygningen jublede mange i støtte,